Katrine Ferling her. Og Celestine Andersen. Den her video, som vi har lavet her, den handler om mandens seksualitet. Ja, som mange af jer sikkert ved, så kan der være nogle nuancer, nogle forskelle på, hvordan mænd og kvinder både tænder, og hvordan deres seksualitet udvider sig og blomstrer op. Og mandens seksualitet, plejer vi at sige, er faktisk ligesom ild. Det vil sige, at den kan tænde meget hurtigt, ligesom når man stryger en tændstik, men den kan også meget hurtigt brænde ud. Og det betyder, at manden meget hurtigt, fra han bliver tændt og liderlig, kan få en orgasme og en udløsning. Kvindens seksualitet er mere ligesom vand. Den kan være enten i fryseelement, eller den kan være som et hav, der bruser, eller et hav, der koger. Så forskellen på, hvordan en mand og en kvinde tændes, og hvordan de skal møde hinanden, er faktisk diametralt modsatte. Mm-hmm. Kvinden skal lære at være smeltende, hun skal lære at holde sig varm, men manden derimod, som er som ild, han skal jo lære, at i stedet for at brænde enormt hurtigt ud, så skal hans seksualitet være større, bredere og lære vedholdenhed. Så i stedet for en tændstik, så skal han faktisk opbygge et bål. Man kunne sige det på den måde, at han egentlig skal lære at rumme sin seksualitet. Præcis. Så på den måde, han lærer at både kunne holde sin rejsning længere, men også nogle gange kan være mere i forspillet, og kunne være mere i liderligheden, at det hele behøver at handle om en hurtig orgasme. Ja. Og der findes der en masse tantriske teknikker til, hvordan mænd de kan lære at rumme og stå ved deres seksualitet, så de kommer til at stå også meget stærkere i deres maskulinitet. Ja, så han bliver bedre til vedholdenhed, han kan holde længere i sengen, han kan rumme sin seksualitet, og det vil sige, at i stedet for at få en hurtig udløsning, så kan han faktisk dyrke sex eller bare være med sin partner i timevis og få orgasmer i hele kroppen. Han kan mærke seksualiteten dybere og stærkere, og når han får en orgasme, så kan han faktisk lære at få orgasmer, der går ind af kroppen, så han ikke mister rejsningen, han mister ikke noget sæd, men han får det, man kalder en fuldkropsorgasme. Og det er selvfølgelig langt federe og mere intenst for begge parter. Så kan han rumme sin kvinde, når hendes vand koger, så bliver han ikke overvældet og får en udløsning. Han kan få mange orgasmer sammen med sin kvinde, og det kan de sådan set selv vælge, hvor mange timer skal det her vare, før de begge føler, nu er vi med det, skal vi lige tage en pause, fordi vi skal måske på arbejde, eller vi bliver nødt til at spise noget. Og alle de her ting, som der er en masse teknikker om, dem kan vi være med til at undervise jer i som mænd. Og derfor har vi faktisk lavet et online program, hvor det er, at der er en masse øvelser i, som man, når man følger det her program, så bliver man meget mere klogere på sin egen seksualitet, og man får nogle teknikker til, hvordan man kan være både med sig selv på en anderledes måde, men også med sin partner. Ja. Så hvis du som mand gerne vil blive klogere på din seksualitet og lære at mestre nogle af de her teknikker, så følg med her. Hej.